Mit navn det er Lene Holm Petersen. Jeg er professor på Department of Business and Politics på CBS, og så er jeg forskningsleder på CORE. Jeg vil gerne sige velkommen til min forelæsning om samspillet mellem motivation og styring i den offentlige sektor. Forelæsningen er baseret på en bog, jeg har skrevet sammen med Lotte Bøge Andersen fra Aarhus Universitet, og den er netop udkommet på Djøfs forlag. Bogen er skrevet som en formidling af et stort forskningsprojekt, der har løbet i 5 år, og den henvender sig til ledere i den offentlige sektor og andre med interesse for styring og motivation blandt offentlige ansatte. Forskningsprojektet har været finansieret af Forskningsrådet for Samfund og Erhverv, og der er en kreds af deltagere fra både Københavns Universitet, Aarhus Universitet og CORE, som har deltaget i forskningsarbejdet. Formålet med den her forelæsning det er at lave en samlet forståelsesramme for samspillet mellem styring og motivation, som ledere i den offentlige sektor kan bruge, både til at forstå udviklingen i styringstiltagene i den offentlige sektor, men også når de skal formidle de her styringstiltag til deres ansatte. Det teoretiske udgangspunkt det er Julian Grants begreber om ridder og knægte og dronninger og bønder. Og den centrale pointe er altså, at beslutningstagernes opfattelse af de offentlige ansatte har en betydning for udviklingen i styringen, men også for, hvordan styringen rent faktisk foregår. Forelæsningen er baseret på en bog, der netop er kommet på Djøfs forlag. Den ser sådan her ud, og den er et resultat af arbejdet i en forskergruppe med deltagere fra både CORE og fra KU og fra AU. Og der har vi publiceret en lang række artikler, 25 internationale artikler, og der er også blevet skrevet et par PhD-afhandlinger i forbindelse med projektet. Og det er de resultater, der altså i bogen bliver formidlet på en måde, så det er tilgængeligt for offentlige ledere. Det, der er historien i bogen, det er selvfølgelig, at det her det er et emne med en enorm samfundsmæssig aktualitet. Der er masser af fokus på, om styringen i den offentlige sektor er for stram, og hvordan den påvirker de offentlige ansattes motivation. Men det er også en problematik, der har en forskningsmæssig relevans. Og det er det problemfelt, der får os til at sætte fokus på samspillet mellem styring og motivation. Det sætter vi ind i en samlet ramme, som omhandler styringsmodeller, de offentlige ansattes motivation og borgernes handlingskapacitet. Der arbejder vi med begreber som ridder og knægte, dronninger og bønder. Et hovedudsagn det er, at det kan være, at der er et skjult potentiale i den offentlige sektor. Hvis de offentlige ansatte ikke kun er motiveret af at male deres egen kage, men også faktisk gøre noget godt for andre af samfundet, ja, så kan det være, at de den vej rundt kan motiveres til at levere bedre offentlige ydelser. Så der kan således være et skjult potentiale i den offentlige sektor. Det er i hvert fald det spørgsmål, vi har prøvet at undersøge i den her forskning. Men det er også muligt, at der er en truende fare, fordi den styring, der opleves som kontrollerende, ja, den kan altså udhule de ansattes motivation, mens den styring, der omvendt opleves som understøttende, faktisk kan øge deres motivation. Så spørgsmålet det er altså, om man kan undgå den her fare og realisere potentialet, og der dermed er muligheder for at skabe bedre ydelser i den offentlige sektor. Og spørgsmålet er så, om lykken egentlig er gjort med det, og hvordan man egentlig kan styre, hvis man skal arbejde med medarbejderens motivation, og hvilke muligheder det rummer, og også hvilke ulemper og hvilke farer, der kan være forbundet med det. Hvis jeg først skal sige lidt mere om den samfundsmæssige aktualitet, jamen så har der været den her kritik af styring for at være stram og snærende. Det går år tilbage, ikke? Altså med en vedvarende kritik, for eksempel på folkeskoleområdet, af elevplaner for at være bureaukratiske, og en stadig forsøg på at prøve at komme af med reguleringer, som ses som overflødige. Men det viser sig, at det er ret vanskeligt at komme af med de her reguleringer, og selvom man sådan set arbejder med at ville afbureaukratisering, så er det ikke altid, man har det indtryk, når man arbejder med den offentlige sektor, at der kommer færre regler. Meget tit så bliver der en kritik af, at det udvikler sig i en retning, hvor det hele bliver kontrol med mere kontrol. Den her samfundsmæssige aktualitet, den rammer så nogle forskningsmæssige dagsordner, og det er jo det, der er interessant i forhold til at lave noget god forskning. Inden på den forskningsmæssige dagsorden, der har der været fokus på begreberne public service motivation, som er en tradition, der er grundlagt af James Perry, som er ham, vi ser til venstre, som den ene. Og en af de andre dagsordner, vi er meget optaget af, er den dagsorden, der handler om motivational crowding, som er grundlagt af Bruno Frey, som er ham, der står til højre. Så det er de her forskningstraditioner, vi sådan set kobler sammen med empiriske studier af udviklingen i den offentlige sektor i Danmark, og af de styringstiltag, der anvendes i den offentlige sektor i Danmark. Problemstillingen bliver således, altså hvordan styring og motivation spiller sammen i leverancen af offentlige ydelser,
Og hovedargumentet er, at der er brug for at gentænke samspillet mellem styring og motivation. Og det er der, fordi de offentlige ansattes motivation er et potentiale i forhold til at udvikle de offentlige ydelser, og fordi styringen, der opleves som kontrollerende frem for understøttende, altså kan udhule de ansattes motivation. Og det, der er pointen i bogen, det er, at de offentlige ledere altså har en mulighed for at tænke med her, når man skal have motivation til at styre og styring til at mødes. Hvis vi først ser lidt mere på, hvad er motivation? Ja, så er motivation sådan set den drivkraft, der findes bag målrettede handlinger. Og det vil sige, at den energi, en ansat er villig til at lægge i arbejdet for at nå et bestemt mål, det er den energi, man lægger på sit arbejde, og den har en betydning for, hvilke resultater man når på sit arbejde. Der er flere forskellige typer af motivation, som kan adskille sig ved, hvad er målet. Hvis målet er at gavne sig selv eller undgå straf, altså nogle ydre mål, så taler vi om ekstrinsisk motivation. Mens hvis målet det er at nyde opgaven i sig selv, ja, så taler vi om en intrinsisk motivation. Her er det altså noget, den ansatte gør, som er mere lystbetonet, simpelthen fordi man godt kan lide selve det at udføre arbejdet. Men der kan også være en tredje type mål, som handler om at gøre noget godt for andre og for samfundet. Og her er der altså tale om en altruistisk motivationsform, det vi kalder public service motivation. Så der er flere forskellige motivationsformer i den offentlige sektor. Hvordan påvirkes de af styring? Hvordan påvirkes de af de bestræbelser, beslutningstagerne har på at opnå de målsætninger, de fastsætter i loven? Ved styringstiltag, der ser man på konkrete initiativer, der altså prøver at rette sig mod at fremme eller forhindre en bestemt adfærd. Og i The Grants optik, der arbejder vi med styringsmodeller som et begreb, der omfatter sammenhængende mængder af styringstiltag, der har ligesom en logisk sammenhæng. Det vil jeg komme tilbage til lige om lidt. Helt grundlæggende, så er der altså et primært argument i den her bog, der handler om, at der er behov for at gentænke forholdet mellem styring og motivation. Udsagnet det er, at politikernes antagelser om de offentlige ansattes motivation og borgernes handlingskapacitet har en betydning for, hvad for nogle styringsmodeller de vælger. Men det er ikke gjort med det. Det er også sådan, at de ansattes motivation og borgernes handlingskapacitet har betydning for, hvordan de konkrete styringsmodeller fungerer. Hvis vi ser på, hvem der befolker de offentligt ansatte, så skelner LeGrand mellem to typer af offentligt ansatte. Han trækker på metaforer fra kortspil og skak, og på den ene side så ser han altså, at den offentlige sektor som befolket med riddere, der kæmper for det gode, som gør noget for at hjælpe andre. Det er den ene sådan rene type af offentligt ansatte. Og på den anden side så er der nogle landsknægte, nogle egoister, der er motiveret af at gavne sig selv, af at mele deres egen kage. Det er to sådan stiliserede typer af offentligt ansatte. På den ene side er der altså dem, der gør det godt for de andre, og på den anden side er der dem, der ønsker at gavne sig selv. Med reference til skakspil, så kan vi så også på samme måde skelne mellem to typer af borgere. På den ene side, så er der dronningerne. De er ligesom en dronning på et skakbræt. En brik, der er slagkraftig, som kan manøvrere frit, som går frem og tilbage til siden med en stor handlevidde. På den anden side, så er der bønderne, de små brikker, der kan gå et skridt frem og slå et slag til siden, men som bevæger sig langt mindre frit end dronningen. Med den allegori, der siger LeGrand, jamen der er også forskel på de borgere, der findes, og som er i kontakt med den offentlige sektor. Der er nogen, der er meget handlekraftige, der selv kan manøvrere rundt, og så er der nogen, der er langt mindre slagfærdige. Så det er altså det, der er landkortet omkring den offentlige sektor. Endelig så findes der faktisk også lidt en femte model, som er de her riddere, som måske nok ønsker at gøre noget godt for andre, men som bare selv ved, hvad det gode er. Altså, det kan godt ske, at borgerne har en forståelse af, hvad det er, der skal ske, når de kommer på hospitalet. Men hvad nu, hvis de møder en læge, der faktisk ved, hvad det lige præcis er, der er godt for dem, og hvordan deres behandling skal forløbe? Ja, så er det et særligt styringsproblem, fordi paternalistiske riddere måske ikke nødvendigvis gør det, som politikerne siger, de skal gøre, og måske heller ikke nødvendigvis gør det, som borgerne siger, de skal gøre, men netop måske selv ved, hvad der er godt for andre af samfundet. Så det er sådan en femte kolonne, som også indgår i det her univers. Men når man taler om de offentlige ansattes motivation, jamen så er pointen i LeGrands univers, at de offentlige ansatte, de er ikke enten eller. De er ikke enten riddere eller landsknægte, de er både og.
Vi er både motiveret af at gøre noget godt for os selv, men også nogle gange af at gøre noget godt for andre. Og fordi der findes flere typer af offentlige ansatte, så er der også behov for nogle robuste incitamenter, som taler til forskellige motivationsformer. LeGrands udsagn er så, at politikernes syn på de ansatte og borgere har betydning for, hvordan styringen indrettes. Og der skelner han mellem forskellige styringsformer. Der er en styringsform, som er baseret på tillid. Her er der et syn på på de ansatte, hvor man kan have tillid til dem. Man ser dem som fagprofessionelle, de fordeler ressourcer effektivt og ansvarligt og med høje kvalitetsstandarder. Der er altså ikke behov for så mange styring, der er ikke behov for at føre kontrol med de offentlige ansatte, der er heller ikke for at måle resultaterne af, hvad de gør, for de gør jo det, der er bedst for andre i samfundet. Men så kan man sige, at den styreform, den fungerer faktisk ikke rigtigt, hvis de ansatte meler deres egen kage. Fordi hvis man bare viser tillid til nogen, der tænker på at gøre det godt for sig selv, ja, så får man ikke de bedste offentlige ydelser. En anden styreform, altså den, der er baseret på, at man tror, at folk faktisk meler deres egen kage. Og der har man altså et syn på de offentlige ansatte som landsknægte. I den situation er der behov for kontrol. Kontrol med, at folk ikke snyder. Der er behov for økonomiske incitamenter for at få dem til at gøre lidt ekstra, så de ligesom gør noget ekstra for at mele deres egen kage, men samtidig også laver bedre offentlige ydelser. De skal styres med forfremmelser og måske også med sanktioner og trusler om fyringer, og der er grund til at prøve at måle på deres performance. Det er den type styring, man tit hører en kritik af, for at være kontrollerende og snærende. Kritikpunkter imod den, det er, at det faktisk kan være ret svært at måle og lave komplette mål for de offentlige ansattes performance. Og det betyder måske, at de offentlige ansatte begynder at game, altså at de begynder at levere i forhold til de mål, de får løn for, eller resultatløn for, eller som de bliver vurderet på, og ikke i så høj grad i forhold til opgaven sådan mere sammenhængende set. Det betyder også, at der kommer målforskydninger, hvor man primært retter sig imod de mål, man får en belønning for. Et eksempel, det kan for eksempel være universiteterne, hvor målet det er, og det målbare mål er antallet af internationale publikationer. Det betyder altså, at man retter forskningen, eller kan betyde, at man retter forskningen over imod, hvad der er publicerbart, og i mindre grad sådan, måske hvad der er en bredere forstand af god forskning. Her er det selvfølgelig afgørende, at målet, det målbare mål, så er tæt på den faktiske målsætning. Jo højere grad det er tilfældet, jo mindre fordrejende og jo mindre forvridende vil målstyringen fungere. Endelig så er der en styreform, der er baseret på voice. Her ser man altså borgerne som riddere, der er i stand til at give deres mening til kende, og man har et syn på de offentlige ansatte som sådan nogle ridderlige typer, der faktisk vil lytte til, hvad borgerne siger. Det er en styreform, man ser ved brugerbestyrelser og ældreråd og handicapråd. Men den fungerer selvfølgelig ikke så godt, hvis de ansatte faktisk ikke er interesserede i at lytte til borgerne. Og den fungerer heller ikke så godt, hvis antagelserne om borgernes handlingskapacitet er forkert, altså hvis borgerne faktisk ikke er i stand til at ytre sig. Endeligt så findes der en styreform, der er baseret på choice. Her har man et syn på, at de ansatte, de kan være naives, altså de kan være landsknægte, de kan søge at mele deres egen knæ, fordi hvis man har en valgmodel, en markedsmodel, ja, så vil de i den model alligevel, ideelt set i hvert fald, blive motiveret til at producere mere og bedre, fordi de ellers vil blive udkonkurreret af markedet. Samtidig så kan man sige, at de ridderlige typer, ja, de vil fortsat også, hvis der er en fritvalgsmodel, i hvert fald ideelt set, være motiveret til at lave noget godt for andre i samfundet, fordi det har de rige muligheder for i den situation. Det, der så er LeGrands pointe, det er, at der er sket en udvikling i de her styreformer over tid. At hvor man måske i den oprindelige fase med opbygningen af velfærdsstaten i 60'erne, der havde man et syn på de offentlige ansatte, hvor man havde tillid til dem. Det var dem, der byggede velfærdsstatens institutioner op. Men i løbet af 80'erne, så er der skiftet i synet på de offentlige ansatte. Der er blevet stillet flere spørgsmålstegn ved, om de offentlige ansatte ikke bare meler deres egen kage. Gør de det bedste for borgerne eller samfundet, eller prøver de bare at komme til at tjene mest muligt med mindst muligt indsats? Der er sket et skift. Hvis børnene ikke fik gode karakterer i 60'ernes folkeskole, så kiggede forældrene måske bebrejdende på de små puder. Men hvis det samme sker i dag, så ser forældrene nok mere bebrejdende på lærerne. Nu har alle mere en holdning til, om pædagogerne sidder på bænken og drikker kaffe i stedet for at tage sig af børnene, og om ældreplejen er præget af problemer med for meget eller lidt tid til de ældre. Så styringen af den offentlige sektor, den har så ændret sig, ifølge LeGrand i hvert fald, i takt med det her syn på de offentlige ansatte er skiftet.
Når man har tillid til de offentligt ansatte, når politikerne har tillid til de offentligt ansatte, så er udsagnet, at jamen, så regulerer de også i højere grad med tillid. Men hvis man har mistillid, ja, så vil man ønske en større grad af kontrol og styring. Og det er så spørgsmålet, om man kan genfinde det og genkende det, hvis man arbejder som offentlig leder i Danmark, med at levere offentlig sektor. Et eksempel, som måske får nogle klokker til at ringe, det kan være opfattelsen af de offentlige ansatte på folkeskoleområdet, og som den kom udtryk i forbindelse med lockouten i foråret 2013. Her kunne man se på den ene side, at nu var det også en arbejdsmarkedskonflikt, hvor fronterne blev trukket hårdt op. Men på den ene side har man ligesom debatindlæg fra arbejdsgiversiden, der handler om, at lærerne simpelthen arbejder meget lidt. De arbejder kun 16 timer om ugen, viser nogle beregninger, man har lavet på det. Det er altså klart et eksempel på, at man siger, at her er nogen, der faktisk ikke rigtig laver noget, og måske meler deres egen kage. Det er måske en undertone i det, at man har en præference for fritid frem for at stå over for eleverne. Omvendt så svarer Lærerforeningen igen ved at rette kommafejlen i KL's plakater og sige, at det er faktisk dem, der ved noget om det her med, hvordan man lærer børnene noget. Og de gør også det retoriske greb, at de siger, at det her det handler faktisk ikke om lærernes arbejdstid, om at lærerne gerne vil have fri fra skole. Det handler om børnene, børnenes ret til fritid, børnenes ret til en lykkelig barndom. Så den her italesættelse af de offentligt ansatte, den har en betydning, når man indretter styringen, men også i en konfliktsituation, når man skal skaffe opbakning eller modgå en stigende regulering ved at prøve at forme forskellige billeder af de offentlige ansatte. I midlertid så er det altså ikke kun politikernes opfattelse af motivationen og handlingskapaciteten, der har en betydning for, hvordan styringen indrettes. Omvendt så har opfattelsen af motivation og handlingskapacitet også en betydning for, hvordan leverancen af velfærd fungerer. Og det kan man se for eksempel, når man ser på en styringsmodel som brugerbestyrelser. Her er udsagnet altså, at den styringsmodel, man har en betydning for leverancen af offentlige ydelser. Der går en pil mellem kassens styringsmodel og kassen, hvor der står leverance af offentlige ydelser. Og det udsagnet er, det er, hvis man indfører brugerbestyrelser, ja, så vil brugerne have mulighed for at give deres mening til kende, og derfor kan man forvente, at der kommer en højere responsivitet i forhold til brugerne. I hvert fald altså, hvis man har en høj handlingskapacitet. For handlingskapaciteten er det, der har en betydning for, hvordan sammenhæng mellem styringsmodeller og leverancen af offentlige ydelser udspiller sig. Hvis man har en høj handlingskapacitet, hvor brugerne faktisk kan give deres mening til kende, ja, så kan man også forvente, at responsiviteten vil være højere. Men hvis brugerne har en meget, meget lav handlingskapacitet, og i mindre grad er i stand til at have en gennemslagskraft i brugerbestyrelsen, ja, så vil responsiviteten kunne forventes at være lavere. Men det er ikke det eneste, der har betydning for samspillet mellem styring og leverancen af offentlige ydelser. De ansattes motivation har også en betydning. Hvad nu hvis de offentlige ansatte faktisk overhovedet ikke er interesseret i at lytte til brugerne? Hvis de er nogle egoistiske landsknægte, der meler deres egen kage? Ja, så har det en betydning for, hvordan den her handlingskapacitet kan påvirke sammenhængen mellem styring og responsivitet. Omvendt, hvis de er meget ridderlige typer, der vil borgerne det godt og lytter af et godt hjerte og prøver at gøre deres bedste i forlængelse deraf, ja, så har det en anden betydning for samspillet, for hvordan handlingskapaciteten påvirker samspillet mellem styring og motivation. Så må man forvente, at der kommer en større responsivitet. Så det betyder altså samlet set, at kombinationen af borgernes handlingskapacitet og det ansattes motivation har en betydning for, hvordan styringstiltag virker. Man kan altså overveje, hvad betyder det, hvis man har en styreform, der er baseret på tillid, men hvor man har knaves, altså landsknægte, der tænker på at mile deres egen kage, og en høj handlingskapacitet, ja, så har det et andet resultat, end hvis man har en situation, hvor man har tillid til folk, der faktisk miler deres egen kage, men hvor man har en lav handlingskapacitet. Det er klart, at de borgere, der har en lav handlingskapacitet, de står svagere. Så der er altså en række forskellige kombinationsmuligheder her, der kan forventes at have en betydning for responsiviteten i den offentlige sektor. De offentlige ansattes motivation og betydningen af de offentlige ansattes motivation,
ja, den kan ikke ses uafhængigt af borgernes handlingskapacitet. Noget af det, vi har arbejdet med i forskningsprojektet, det er at udvikle et mål for handlingskapacitet og koble det til motivationen på 4 forskellige serviceområder. Og det vi kan se, det er altså, at der er en variation mellem serviceområder og inden for serviceområder. Det vi har målt, det er nogle relative betydninger, men når vi ser på, hvad for en motivation de offentligt ansatte har, og i hvor høj grad de har det, vi kalder public service motivation, altså en motivation til at gøre noget godt for andre og samfundet, ja, så kan vi faktisk se, hvilket kan synes overraskende, når man tænker på, hvordan retorikken i forbindelse med lockouten ser ud, at folkeskolelærerne, de ser ud som om, at de har faktisk en ret høj motivation til at gøre noget godt for andre samfundet. Vi kan også se, at børnepasningsområdet, altså daginstitutionerne, der har man også en ret høj handlingskapacitet. Den er mindre på hospitalerne, og igen mindre på den videregående uddannelse. Nu skal man så huske, og det må jeg jo sige, når forskerne nu skruer i bund her, at det her det er altså relative fordelinger, og hvor stor forskellen egentlig er, det kan man diskutere, for det er ikke absolute størrelser på den måde. Men der er variation mellem sektorområderne. Man kan sige, at noget af det, der kan have at gøre med den her variation, det er, at de folk, der har en højere uddannelse, i mindre grad svarer af, at de er motiveret af at gøre noget godt for andre samfundet. Og det er en forklaring på det, er, at de er meget reguleret af fagprofessionelle normer og af karriere. Det er meget hierarkiske systemer, hvor man kan være reguleret af andre ting. Det vi også kan se, det er, at hvis vi så prøver at undersøge, hvad er variationen i brugernes handlingskapacitet, så er det faktisk på børnepasningsområdet, at brugerne, her forældrene, svarer, at de har en høj handlingskapacitet, mens den bliver lavere for skoler, endnu lavere for hospitaler og lavest for de videregående uddannelser. Og en forklaring på det har noget at gøre med, hvor store de her organisationer er, at børnehaverne er ret små, forældrene kommer der ret tit, de har en forholdsvis nemt at gennemskue, hvad produktionen er, mens at hospitalerne og universiteterne er større organisationer med mere komplekse produktioner. Så her har brugerne en lavere handlingskapacitet. Men pointen er altså, at det er det her samspil mellem borgernes handlingskapacitet og de offentlige ansattes motivation, som man er nødt til at tage i betragtning, når man indretter styringen af den offentlige sektor. Fordi hvis man har nogle borgere med en meget lav handlingskapacitet, og nogle offentlige ansatte, der er optaget af at mile deres egen kage, og man så regulerer dem i et tillidssystem, altså ved at vise dem tillid uden at følge op på det, ja, så er det formentlig ret dårligt for den responsivitet, borgerne oplever. Så det er sådan nogle ting, man skal tænke med, når man indretter styringen. Og selvfølgelig også, når man som leder et område, hvad er det egentlig for nogle borgere, vi har, hvilke muligheder har de for at spille sammen med den offentlige forvaltning, er de ressourcestærke eller ej, og hvad er det for nogle ansatte, man har. Er det nogen, der gør det godt for borgerne af sig selv, eller er der grund til at holde mere øje med, hvad der foregår? Så der er altså en variation på tværs af sektorområden, som har en betydning for, hvordan man kan indrette styringen af den offentlige sektor. Det vi også ser, det er, at der er en variation inden for sektorområderne. Den her kurve, den viser for eksempel forskellen mellem hospitalsbrugere, alt efter om de har erfaring eller ikke har nogen erfaring med hospitalsystemet. Og det, der er det nye i det her, som vores forskningsprojekt har bidraget med, det er at udvikle et mål for handlingskapacitet, som vi kalder public service efficacy. Og det er altså en handlingskapacitet, som skal forstås som de evner, brugerne har i forhold til at kunne træffe valg mellem forskellige leverandører og deltage i organisationernes besluttende organer. Og det har vi så lavet et mål for, og det er inspireret af, det er et andet mål, der måler political efficacy, altså borgernes politiske selvtillid. Men her, hvor vi spørger om borgernes tillid i forhold til at handle, i forhold til den offentlige sektor, der spørger vi altså, om de er informerede, om de kan træffe kvalificerede valg, om de kan vurdere kvaliteten, om de har en forståelse af forholdene, om de mener, at de kan være med for eksempel i brugerbestyrelser. Så det er det mål, der ligger bag vores empiriske undersøgelse af variationer i borgernes handlingskapacitet. På den anden side, så har vi et mål, der handler om public service motivation,
Altså den motivation, de ansatte har til at levere service med det formål at gøre det godt for dem og for samfundet, for andre og for samfundet. Det er det mål, som James Perry har udviklet, og det består af 4 dimensioner. Der er en dimension, der handler om public interest eller samfundssind. Det er den pligt- og loyalitetsbaserede motivation til at levere offentlige ydelser og derved tjene samfundet. Der er en dimension, der handler om compassion, og det er den følelsesmæssige motivation. Altså hvor man på grund af identifikation med borgeren og medfølelse med borgeren ønsker at gøre noget godt for måske en bestemt gruppe. Det kan være enlige mødre, eller det kan være udsatte børn og unge. Det kan også være alle andre steder. Der er også en dimension, der handler om tiltrækning til politik, som kan være det, at offentlige ansatte kan være motiveret til at forbedre de beslutninger, der træffes, og dermed søge at gøre det bedre for andre eller for samfundet. Der er masser af arbejdspladser, hvor man har at gøre med at implementere styringsindtag og deltage i forskellige råd, også med henblik på at indrette beslutningsprocesserne på en måde, så man får nogle bedre ydelser i den offentlige sektor. Det er den type motivation, der tænkes på her. Endelig så er der en dimension, som handler om brugerorientering, som er motivationen til at hjælpe specifikke andre via leverancen af offentlig ydelse. Den indgår faktisk ikke i målet for public service motivation, men det er en dimension, som vi har arbejdet lidt med i projektet, som derfor indgår i nogle af de resultater, vi behandler. Og her er de der konkrete spørgsmål, som danner grundlag for målingen af det. Det er altså spørgsmål som, om man bidrager til samfundet, om man bliver følelsesmæssigt berørt, når man har at gøre med folk i en vanskelig situation, om man er interesseret i politik, og om man synes, det er væsentligt, hvordan brugere oplever de ydelser, de modtager. Så det er grundlaget for de empiriske målinger af variationer i public service motivation. Hovedpointerne, det er sådan set sammenfattende set, altså at politikernes syn på de offentligt ansatte som værende ridder eller landsknægte eller bønder eller dronninger har en betydning for, hvordan styringen indrettes. Men variationerne i public service motivation og handlingskapacitet, de har altså også en betydning for, hvordan styringen forventes at fungere. Det betyder, at vi har at gøre med en ret kompleks trevejs interaktion, hvor sammenhængen mellem styreform og leverancen af ydelser ikke bare er en envejsrelation, der er også en styreform i eksemplet med brugerbestyrelser, har en betydning for responsiviteten, for den performance, der er i den offentlige sektor, men det påvirkes også af borgernes handlingskapacitet. Så der er altså en faktor mere i spil, men det er ikke gjort med det. Udover det, så har de offentlige ansattes motivation også en betydning. Så der er altså tale om en trevejs interaktion, når man skal diskutere samspillet mellem borgernes handlingskapacitet, de offentlige ansattes motivation og valget af styreform. Ved at tage udgangspunkt i, hvilken handlingskapacitet og motivation der findes, ja, så bliver det muligt at diskutere, hvilken styreform det er hensigtsmæssigt at bruge, for eksempel hvis man ønsker en responsiv leverance af serviceydelser. Og det vi så har gjort, det er at udvikle nogle konkrete mål og tilpasse dem og anvende dem i en dansk empirisk sammenhæng, der danner et udgangspunkt for kortlægning af variationer mellem områderne og inden for områderne i den offentlige sektor. Så hovedresultaterne i den her forskning peger altså på, at der måske er et skjult potentiale i den offentlige sektor, hvis man arbejder med de offentlige ansattes motivation, som en motivation, som ikke kun handler om at melde egen kage, men som også handler om at gøre godt for samfundet. Imidlertid så er der ikke kun skjult potentiale, der er også en truende fare. Og den truende fare er, at styring, der opleves som kontrollerende frem for understøttende for arbejdet i den offentlige sektor, kan udhule de ansattes motivation. Og det kan gøre, at de ikke lægger så meget energi i arbejdet, og dermed også, at vi ikke får så gode offentlige ydelser. Så derfor er det et spørgsmål, tingene samler sig omkring nu, det er, hvordan man får indrettet en styring af den offentlige sektor, der er understøttende for arbejdet i den offentlige sektor, så man får mere velfærd og en bedre performance.